مانغا تنتي عنتيك هي غسيل كامل فمانغا هو دلكم مانغا إيش تفيني عارف إيش مش عارف استوى كان تخيك تخيك زنا دين كان ستين مش كنا دين بكرة دين كان ستين يا بس لا تستوى بس دين كان دين ستين مش بس Fordi i forbindelse med mit arbejde med udstillinger, der har jeg, altså før mor, så har jeg været rundt i Østeuropa, i de forskellige østeuropæiske lande. Og jeg kan sige, at du har mange gamle der, og du siger, den har jeg over gamle hund, der er meget spændende. Og jeg har meget glæde at komme til dig og sige dig, hvor er det din forretning? Jamen det her, det er jo kun en lille del af det. Jeg har jo forretning i Mango, ja. Jeg kan sige, at det er kommet mange mennesker, der kan ikke købe, det kommer for at blive mange kigger. Jeg tror, de har ikke penge, jeg tror det. Jamen altså, jeg sagde, at det er det. Tak for det. Ja, velbekomme. Og god fornøjelse. Ja, præcis.